Programmet sendes i samarbejde med Kontant A-kasse, kontanthjælpsmodtagernes personlige A-kasse. God fornøjelse. Danskere er kendt som et lykkeligt folkefærd, men er vi også et sårbart folk? Dette spørgsmål er blevet relevant i dagens Danmark, hvor internettet er kommet tættere på vores person end nogensinde før. Stødende materialer bliver delt online, og ofte bliver uanede danskere udsat for uønsket eller ligefrem grotesk materialer. Mange af nutidens medier har fokus på online-mobning. Men hvad sker der, når mobningen går et skridt for langt? Dagens program har i aften fokus på det virale fænomen, kendt som Rickrolling. For de fleste af os er sangen Never Gonna Give You Up en glad popsang fra 80'erne af kunstneren Rick Astley. Men for andre er det et sår, der aldrig heler. Af respekt for ofrene af denne virtuelle terror har aftens program ikke i sinde at vise hverken visuelle eller auditive klip fra den før omtalte sang, da dette i sig selv vil kunne kategoriseres som Rickrolling. I Aalborgs østlige bydel Vejgaard bor 24-årige Emil Jensen, som for nogle år siden uanerne blev offer for dette skadende Rickroll-fænomen. I dag har han måttet opgive sine studier, han har ingen kontakt med vennerne på sociale medier længere, og han har udviklet en tendens til voldelige udbrud. Vi har taget kontakt til Emils nærmeste, som er indvillet i at stille op til et interview. Ja, så pludselig så bliver ens barn bare revet bort fra en. Jeg forstår ikke helt, hvordan mennesker kan være så onde ved hinanden. Jeg skulle aldrig have købt den computer. Jamen, det er så her, han bor, altså. Grundet Emils psykotiske lidelse er han atter flyttet hjem til sin mor. Vi har fået eksklusiv adgang til hans værelse, samt et indblik i hans nye tidsfordriv. Vi solgte computeren, alting. Så kreativt, det er det jo på en eller anden måde. Efter en rejse til USA var det Emils bedste ven, der i sin tid sendte den skæbnesvangre video til ham. Intet anende om, hvilket følger dette kunne lede til. Han er siden da ofte kommet hjemmet for at hjælpe til i de svære tider. Hvordan har han det? Jeg skulle have tænkt mig om. Derover der var det jo bare en sjov idé. Og, jamen, altså, hvis jeg nu bare havde sendt et andet klip, altså for eksempel ham der fyren der, ikke? Men altså, vi har kendt hinanden længe, og jeg tror ikke engang, at han viser, hvor ondt det gør. Men, så vi ved jo begge to inderst inde, hvad der er sket, og jeg vil bare gerne fortælle ham, hvordan jeg føler, og få ham til at forstå det. Vi har henvendt os til en ekspert for at dykke lidt dybere og prøve at forstå dette fænomen. Derfor er vi taget ud til psykiatrisk afdeling i Aalborg, hvor Emil er en af de mange unge, der ugenligt har samtaler med psykiateren Niels Møller Rosenkrantz. Det er jo bestemt en alvorlig sag, vi har at gøre med her. Siden 2007, og særligt inden for de sidste 5 år, har vi jo set, at problemet er eksploderet med antallet af unge, der har henvendt sig til os. Møller Rosenkrantz fortæller, hvordan ofrene af denne virale terror kan inddeles i 2 kategorier. Post-rigmalum, som vi ser hos Emil, der har oplevet så alvorlige traumer grundet rickrolling, at man har svært ved at fungere socialt igen. Herunder er rysteture, vredesudbrud og depression almene symptomer. Modsat det er der rickroll-fobi, en ukontrollerbar angst for at støde på en uforudset rickrolling online, hvilket kan medføre symptomer som paranoia, isolation og angstanfald. Hvad skal man gøre for at hjælpe de udsatte? Jeg kan sige, at vi har haft stor succes med at langsomt reintegrere folk, ved blandt andet at give dem gamle mobiler uden internet, som for eksempel Nokia 3310. Det er i hvert fald en start, og så kan folk langsomt komme med i det sociale liv igen. Vi har opsporet en af disse gerningsmænd, der kalder sig Rickrollers. Han tilstår, at han dagligt finder stor fornøjelse i, hvad der online er kendt som trolling, hvor han blandt andet er ansvarlig for at sende Ashley-videoen ud til et stort antal af uvidende brugere. Han ønsker i dette indslag at optræde anonymt. Altså, jeg er jo ikke den eneste, der gør det. Altså, de kan bare være rundt på de sider. Altså, i bund og grund beder de jo selv om det. Men når du nu ved, hvordan det traumatiserer folk, burde du så ikke tage og stoppe? Men man kan jo sige, I'm never gonna give it up. Som I kan høre, fortryder gerningsmanden ikke sine handlinger. Derfor bliver det nok sværere end som så at komme den virale terror til livs. Vi har i sagens anledning besøgt Thor Frederiksen, der lider af det førnævnte Rickroll-fobi.
Hans enorme angst for at skulle støde på en rigrolling har resulteret i, at han har trukket sig tilbage fra alt, hvad der har med medier og online communities at gøre. Nu lever han en mere naturlig og internetfri livsstil et stykke uden for nåling. Altså, det bliver jo bare for meget, ikke? Altså, jeg kunne slet ikke være på de sociale medier mere til sidst. Altså, det hele det kam bare over, på grund af, at jeg var bange for, at den her lortevideo, det lige pludselig kunne dukke op. Og her mener du den Rick Astley-video der? Hey, prøv at høre. Det der, det skal jeg ikke have ud. Okay? Du skal ikke nævne det navn der. Ellers er vi færdige. Okay? Så, vi prøver igen. Altså, jeg endte jo med at droppe alt omkring. Det tog mig flere timer, og så blive klar til at tjekke min inbox. Jeg havde venner, der skulle hjælpe mig. Kom til psykologhjælp bagefter, men det hjalp ikke en skid overhovedet. Men altså, så kom vi herud til det her sted, og det er rigtig dejligt. Her er jeg fri, og der er ingen bekymring, og der er ingen angst. Hvis du skulle sige noget til gerningsmanden i dag, hvad vil du så sige? Prøv at høre. På et eller andet tidspunkt, så rammer den her sygeleje også jer. Okay? I kender reglerne, og det gør jeg også. Okay? Vi er færdige her. Tak. Vi forsøger at skære helt ind til benet af denne perversitet og få en direkte udtalelse fra Astley selv. Vi vil konfrontere ham og høre, hvordan han har i sinde at forsvare det enorme antal traumer, hans video har påført unge i dag. To be honest, it's not really anything to do with me. I know obviously it's that video and I'm in that video, but I just think some kid in the middle of America decided to play a trick on his friend, and it just grew and grew and grew. So it's not really in my control, so I just kind of let it go and just, I just saw the sense of humor in it. Det er tydeligt, at Astley personligt fralægger sig alle former for ansvar for dette fænomen, og i stedet rent faktisk er blandt dem, der finder det morsomt. Selvom politiet nu har gjort en indsats for at få fjernet alle Never Gonna Give You Up-videoerne, dukker der stadig mindst 20 nye op hver dag. Den mest sete af dem har på nuværende tidspunkt over 150 millioner views. Vil du gerne være med til at støtte kampen mod rigrolling? Så gå ind på de sociale medier og find siden Forældre mod Viral Terror, hvor du lige nu kan chatte med Emils nærmeste. Her kan du også donere til indsatsen og være med til at gøre internettet til et bedre sted at være. Kan analsex virkelig forbedre dit immunforsvar? Eksperterne er splittet. Se med efter reklamerne.